Hej og velkommen til os TV, hvor vi i denne her video har kigget lidt på de to NFL semifinaler, der løber af staben søndag aften. Det bliver jo formentlig to målrige opgør. Hvor målrige, det er jo så det store spørgsmål. Vi har i hvert fald valgt at sige, at der bliver scoret over henholdsvis 48 point og 50 point i begge semifinaler. Vi så i sidste uge, at både Ravens, Patriots, 49ers og Falcons, altså af ganske målscorende hold til sammen, så lavede de over 150 point i deres kampe. Og det skulle der altså være mulighed for at gentage den her kamp, i de her kampe. Man kan sige, at Ravens har et ganske glimrende forsvar, så om Patriots får lov til at åbne op for sluserne på samme måde, det er jo selvfølgelig det store spørgsmål. Men når der er også to på, at der skal falde over 50 point, ja, så er det altså for højt til, at vi ikke vælger at spille det. Hvis vi kigger på en anden kamp, så formodet 49ers jo har lavet skræmmende 45 point mod Green Bay, og lukkede samtidig 31 ind, jo, hvilket jo taler ganske godt for, at der i hvert fald skulle falde over 48 point. Altså med lidt sat på spidsen, så kan man jo sige, at 49ers alene jo næsten lavede 48 point sidste uge. Selvfølgelig lidt af et særtilfælde, men må ikke, at de kunne fortsætte de gode takter mod et Falcons forsvar, der altså ikke vist sig særlig gode mod Seattle, som i sidste halvleg af deres kamp fik åbnet gevaldigt op for Falcons forsvaret. Patriots offensiven ved vi jo er måske den bedste, der er tilbage her i NFL. Og forsvaret, det er altså også lidt til at hugge og stikke i. Houston fik sat en masse point på tavlen i det sidste halvdel af kampen mod Patriots. Så hvorfor ikke, at Ravens med en storspillende Joe Flacco skulle gøre det samme? Ja, det kan jeg heller ikke se, hvorfor ikke skulle lade sig gøre. Så de her to spil, hver især touch 2, og hvis man kombinerer dem, ja, så har du altså et rigtig flot odds lige pludselig. Det er i hvert fald vores NFL-tips den her uge, så har vi selvfølgelig endnu en special, når vi engang rammer Super Bowl i starten af februar. Det var alt for her. Held og lykke med at spille. Hej så længe.